Dag, jeg hedder David Lamhauge, og det her det er den første af 2 planlagte film om ligninger. Lær at løse og elske ligninger. Her har vi en ligning, som vi alle sammen kender. 4 plus en eller anden ting er lige 7. Og den her en eller anden ting i første klasse, da vi havde det her i vores matematikbog, så stod der en streg, eller der kunne stå en firkant, og så skulle vi skrive et tal indeni. Og her der kan vi jo, selvom vi er 6 år gamle, godt regne ud, at det skal være et 3-tal. For hvis vi har 4, og vi skal op til 7, jamen så mangler vi jo 3. Så går vi herind og skriver et 3-tal, og så siger læreren, fint. Så har vi løst en ligning, fordi fjerner vi 3-tallet, så har vi sådan set det, der er ingredienserne i en ligning. Vi har et lighedstegn, det står der, og så har vi noget, der står på den ene side, og noget, der står på den anden side. Og det så gælder om, er at finde ud af, hvad det er, der skal stå der, hvor der ikke står noget. Det er sådan en slags ubekendt, en Mr. X, der skal stå herinde. Vi kan tælle os frem til, at vi har 4 og skal op til 7, jamen så mangler der 5, så mangler der 3. Og så skriver vi 3-tallet. Og det er sådan set det går ud på med ligninger, det er at finde den ubekendte. Nu de her opgaver, som jeg viser der, det er jo ikke det, vi regner for at være en ligning. Men vi kan tage en, der hedder x minus 13 er lig 21. Så har vi pludselig en ligning. Og hvordan løser vi den? Vi kan godt prøve os frem og sige for eksempel, hvis nu x det er 20, der står og gemmer sig bag x'et, så står der 20 minus 13. 20 minus 13, nej, det er kun 7, det er ikke 21. Og så kan vi sådan gå højere op, og så kommer vi op på 30 og 40. 40 minus 13, det er 27, og det er for meget. Og så kan vi ellers syvse os frem til, hvad det bliver. Men hvis nu vi skal løse det matematisk, så er reglerne simpelthen dem, at man kan lægge det samme tal til på begge sider af lighedstegnet. Man kan trække det samme tal fra på begge sider af lighedstegnet. Man kan gange med det samme tal på begge sider af lighedstegnet. Og man kan dividere med det samme tal på begge sider af lighedstegnet. Det vil sige de 4 regnearter, og så skal man gøre det på begge sider af lighedstegnet med det samme tal. Bare ikke med 0. Altså at lægge 0 til på begge sider, eller trække 0 fra, det sker der ikke noget ved. At gange med 0 giver slet ingen mening, og at dividere med 0, det kan man slet ikke. I det her tilfælde vil vi gerne have, at der står x er lig med et eller andet, for det er det, vi skal finde ud af. X er i den her ligning blevet den ubekendte. Det er det, der var en streg der i 1. klassebogen. X skal stå alene. Nu skriver jeg lige først det, der står i forvejen, for ligesom at gøre det tydeligere. Det vi vil have væk på den her side af lighedstegnet, hvor der står x minus 13, det vi gerne vil have væk, det er minus 13. Og minus 13 kan vi få væk ved at sige plus 13. For x minus 13 plus 13, jamen det er jo x. Hvis vi lige går den rød, så kan vi se, nu har vi lavet minus 13 der, eller plus 13 der, så skriver jeg også plus 13 herover. Så kan man se, at den ligning vi nu har, det er den samme som der står ovenfor. Vi har bare sat plus 13 på begge sider af lighedstegnet. Så regner vi ud, hvad der står på venstre side af lighedstegnet. X minus 13 plus 13, jamen det er jo x. Så kommer der et lighedstegn. Og her står der 21 plus 13. 21 plus 13, det er 34. Og det er vores resultat. Så kan vi gå herop og kigge x minus 13 er lig 21. Hvis nu x er 34, så står der 34 minus 13. 34 minus 13. Først trækker vi 3 fra. Det er 31. Så trækker vi 10 fra. Det er 21. Jo, det passer. Og det skulle det også gerne. Godt. Vi tager lige en mere, der er lidt vanskeligere. Ikke ret meget, men alligevel. 5 plus 2x er lig 21. For det første, for dem af jer, der ikke kan det, hvis der står 2x, så betyder det 2 gange x. Og 2 gange x, eller 2x, det skal man altså betragte som et tal. Det er et tal, vi ikke kender, x, gange med 2. Så hvis x er lig 5, så er 2x altså lig 10, så står der 10 der.
5 plus 10, det er ikke 21, så x er altså ikke lige 5. Men hvad det er, det må vi regne ud. Vi bruger de samme regler som lige før, og vi gør det på samme lidt omstændige måde. Vi skriver først lige det, der står, og så siger vi, hvad vil vi have væk herover? Jo, vi vil have 5-tallet væk. Der står 5, og der står et usynligt plus foran. Så hvis vi nu skriver minus 5 her, så har vi trukket 5 fra på den side. Så har vi i hvert fald tallene væk, så er der kun x'erne tilbage. Så skal vi lige huske at sige minus 5 herover også. Venstre side af lighedstegnet 5 plus 2x og minus 5, det er 2x. Og herover på den anden side, på højre side, står der 21 minus 5, det er 16. Det vil sige 2 gange et eller andet tal er lige med 16. Og nu kan vi alle sammen regne ud i hovedet, at det er x er lige 8. Men lad os lige for at vise det sige, det vi gør, det er, at vi siger 2x er lige 16. For at komme ned til x, for at få totallet væk, altså det der gange 2, så skal vi dividere med 2. At gange 2 og dividere med 2 med det samme tal, det ophæver hinanden. Og så siger vi også lige dividere med 2 herover. 2 gange x divideret med 2, det er x. Tager man et eller andet tal, prøv det selv. Gang tallet med 2, divider tallet med 2, så er I tilbage til samme tal. Så det vil sige x og 16 divideret med 2, ja, det var det vi regnede ud var lige med 8. Så har vi løst nogle ligninger. Først den her. Den der var i jeres første klassebog, kan I huske det? Så skal man skrive 3 der. Det er en ligning. I har løst ligninger siden første klasse. Så er den her x minus 13. Nu begynder at ligne ligninger. Nu er der et x og så videre. Husk nu at lægge sammen, læg til og træk sammental fra på begge sider. Gang med det sammental, dividere med sammental, bare ikke 0. Gør I det, følger de regler, så er ligninger nemme. Og det var så første film om at lære at løse og elske ligninger. Det var David Lamhauke, der siger tak for nu.